Så er det gravjagt. Vi skal ud og kigge til 15 grader nok. Jeg tør ikke, bare rolig. Jamen, det var mere for, hvis du skulle skyde igen. Ja, men det turde jeg simpelthen ikke. Du var henover, eller? Fanden. Ligger han dernede, eller hvad? Prøv ikke ham. Ja, så var det. Ja, det gjorde han. Weit man soll ja nur den Gang auf mich. Ja, wer hat die mit dem? Ich hab noch nicht mal die Waffe hoch. War da ich klar, weil? Ja, da ich. Ja, ich kann auch länger. Danke. Echt für Gott, ja nicht. Weit man soll. Du war der rein mit dem Skud. Ja. Du war der Skud. Du var en tæve, og du var det eneste, der var hjemme den dag. Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.